Jeg hedder Søren, og jeg har madbloggen Gastromad. Jeg har haft bloggen i en del år nu, og jeg har udfordret mig på rigtig mange områder inden for det gastronomiske. Jeg synes, det er kanon sjovt at prøve noget nyt. Derfor synes jeg, at det var en rigtig fed udfordring at få, at jeg skulle være med i den her madblogger challenge, hvor jeg skal prøve at bruge Chipotle Chili Pulled Pork. Jeg skal i gang med at lave min pulled pork dog, og til den, jamen der skal jeg selvfølgelig bruge noget pulled pork. Jeg skal også bruge en rigtig lækker avocadocreme og noget chili og lidt af hvert fra det mexicanske køkken. Udover det, jamen så vil jeg lave en rigtig frisk vandmelonsalat, for styrken fra pulled pork doggen og så vandmelonsalaten, det vil passe rigtig godt sammen. Det første jeg gør, det er at varme mit kød op. Den skal nu i ovnen og have godt en halv time, og i det tidsrum, så kan jeg jo simpelthen nå at lave alle de andre ting til min ret. Man kan jo sagtens vælge at købe sit hotdogbrød. Jeg har så valgt at lave min egen, og det jeg egentlig gjorde, det var, at jeg lavede dejen i går, og så har jeg smidt den i køleskabet, og så er den egentlig bare stået og hævet til i dag. Jeg vil nu tage min dej og komme ud på bordet, og så få formet hotdogbrødene. Jeg tror, med den her portion dej, der vil der være til cirka 10 hotdogs. Og det er jo egentlig rigeligt til en familie. Nu er min hotdogbrød formet, så nu vil jeg stille dem ud min baggang til efterhævning. Og de skal efterhæves i 15-20 minutter. Mens min brød efterhæver, så vil jeg gå i gang med at lave min vandmelonsalat. Vandmelonsalaten den består af en rigtig lækker almindelig vandmelon, noget fetaost, nogle rødløg og noget rigtig frisk mynte. Jeg går i gang med at skære min vandmelon i tern, og jeg har sådan en lille trick eller en lille nem måde at gøre det på. Jeg starter her for neden, og jeg har en rimelig lang, smal kniv. Så stikker kniven ind, skærer hen, uden at skære hele vejen igennem. Og det gør jeg sådan op til toppen af vandmelonen. Gør det samme på den modsatte side. Vender den rundt. Så skærer jeg ned langs kødet. Og egentlig så langt ned, som jeg tror, den kan komme ned. Så begynder jeg at skære vandmelonen ud i tern. Eller simpelthen bare at skære kniven ned. Vender den rundt. Gør det samme. Og jeg skærer helt ned i bunden. Og jeg kan allerede nu se, at vandmelonen begynder at slippe og blive til tern. Holder jeg lige hånden, vender den rundt. Ja, og så har jeg en vandmelon, der allerede er skåret i tern. Det tog i hvert fald ikke særlig lang tid at gøre. Jeg vil gå i gang med at hakke min løg. Blander lige vandmelon og løg lidt sammen. Jeg tager nogle mynteblade og hakt rigtig fint. Og så blande sammen med vandmelon og rødløgene. Sådan. Op til vandmelonen og rødløgene. Så det sidste, der mangler, det er fetaosten. Drysser jeg det hen over vandmelonen. Jeg vil nu gå i gang med at lave min avocadocreme til min pulled pork dog. Så jeg starter egentlig med at dele et par avocadoer. Så kommer jeg lidt snackpeber i, lidt rødløg, noget frisk koriander og lidt creme fraiche. Det er rimelig nemt at dele sådan en avocado. Så jeg skærer den egentlig bare igennem ind til stenen, holder fast, drejer rundt, tager kniven, hakker lidt ned i stenen, og så sidder den der. Nemmeste måde at få kødet ud af skallen, det er at tage en ske, og så lige komme ned rundt om, og så op i skålen. Så tager jeg min gaffel og moser dem. Avocadoer, hvis de er formodnede, hvilket er en fordel, så er de rimelig nemme at mose med en gaffel. Det næste jeg vil gøre, det er at presse noget lime ned til den mosede avocado. Grunden til at jeg gør det allerede nu, er at sørge for, at den ikke begynder at brune, altså oxidere. Det næste jeg gør, det er at komme fint hakket snackpeber i. Det næste jeg vil gøre, det er at hakke mit halve rødløg. Og i grunden, jeg vælger egentlig bare at komme et halvt rødløg i, fordi der er også rødløg i vandmelonsalaten. Og hold det op, det dufter rigtig godt af pulled porken lige nu. Det kan man simpelthen lukke fra ovnen. Så er den ved at være der. Se, nu vil jeg lige smage den til.
Men først så kommer jeg lidt frisk hakket koriander i. Jeg vil lige komme en lille klat creme fraise op, og jeg har valgt at bruge en 18%. Og så skal jeg bare lige have smagt den til med noget salt og peber. Den er simpelthen perfekt. Nu har brødene hævet anden gang, og de er klar til at komme i ovnen. Nu har uret ringet, og kødet det er klar til at blive taget ud. Og det ser rigtig, rigtig lækkert ud, og det dufter så skønt. Det første jeg vil gøre, det er at trække pulled porken fra hinanden, og der bruger jeg bare 2 gafler til det. Og jeg kan se, at den er rigtig mør, og den er meget, meget nem at trække fra hinanden. Det næste jeg gør, det er at tage marinaden, og da vi godt kan lide stærk mad, så vælger jeg faktisk at bruge det hele. Og så blander jeg den sammen med pulled porken. Nu er pulled pork chipotlen klar. Og nu er min hotdogbrød klar. Og de er blevet rigtig flotte og rigtig store. Så er jeg klar til at servere. Det første jeg gør, det er lige at skære hotdogbrødet op. Så tager jeg min avocadocreme, kommer ned i bunden. Så tager jeg noget kød, kommer oven på avocadocremen. Så kunne jeg egentlig godt slutte af med at komme lidt lime på kødet, og så servere den. Men vi holder rigtig meget stærk mad, så jeg har valgt at købe en salsa, som jeg kommer oven på kødet. Og så vil jeg slutte af med at komme med et par korianderblade på. Nu er min pulled pork dog klar, sammen med en rigtig skøn vandmelonsalat, så velbekomme.